Nu starter jeg lige en lille rundtur her i Hedeselskabets bibliotek. Der står en masse gamle bøger. Hernede der står der en masse af skrevet af Dalgas og alle dem der stod for Hedeselskabet. Rigtig gamle sager. Og hernede også. Det her det er så Dalgas skrivebord, har jeg fået at vide. Som nogen åbenbart har fundet og restaureret. Og det har jeg været så fræk at sidde ved. Her er de forskellige formænd for Hedeselskabet. Herovre arbejder jeg. En laptop. Så går vi ind i den nærmest museumsdel her. Hernede står han i al sin gips majestætiske tilstand. Og det her det er så, noget om jorden. Og fuglene og bukør og ting og sager. Og det her det er en stok, har jeg fået at vide. Jeg har været hen og prøve. Skal ikke sige til nogen. Så er der så forskellige afdelinger her. Hvordan se, det er mavlafdeling, hvordan man støder mavl og sådan nogle ting. Så videre, og hvordan her er noget om læhegn. Noget med om hvordan blæsten den ikke er så stærk, når der er læhegn og sådan noget. Det her det er noget med laboratorium. En masse gamle messing ting her. Selskabet. Gammel skrivemaskine. Hedeselskabets sangbog. En hel masse sølvmedalje. Her engang en regnskabsbog. Og ja, der er jo ikke så meget at sige, må man sige. Spændende. Lad os gå videre. Det her det må så være noget om redskaber, der bliver brugt under opdyrkningen af heden. Og maskineri. Det her det er tørv, kan jeg se. Så kommer vi ind i sådan et lille foredragsrum her. Sådan lidt om det lidt nyere Hedeselskab. Det er ikke for de døde jords skyld, vi er optrådt, men for de levende mennesker, som også har noget at fordre. Okay. Opleve naturens muligheder. Her er der sådan en tidstavle over, hvordan ting blev lavet. Indvundne land. Gammel sådan en ting til at nivellere, eller hvad ved jeg. Gammel task. Gammel et eller andet, jeg ved ikke hvad det er. Står der fysisk set, det ved jeg ikke hvad. Der er en dæmning. Kort over skærnåen, hvordan det blev rettet ud, og det er jo så blevet gjort slingret igen, fordi vi er så vilde med det, og den er underskrevet af Dalgas selv. Det kan man ikke se, fordi den er lidt ringe i kamera. Her er en masse værktøj mere, kan jeg se. Og ting og sager. Her er den moderne mark. Altså det er ikke en mark, det er en model. Jeg tror den er svær at få ind i et rum som det her. Så er der mavl, nej ikke mavl, det er tørv. Kan jeg se. Tørve op.
samlingsting. Redskaber til tørv. Opmåling og kortmateriale. Står der. Favnemål. En masse frø af en anden art til noget. Se en lille øks der. Hvor nuttigt. Det var ham der Holger Pedersen, som jeg fik forklaret noget om, som jeg ikke kan huske. Det var noget med, at han oprettede en masse planteskoler med hjælp fra Dalgas. Plantning og skovbrug. Ja, det er et par økser og den der vil jeg ikke have i røven. En sav og en sav. Flere save. Brænder og tørv. Og Hedeselskabet. Ja, det var sådan set en rundvisning af Hedeselskabets bibliotek. Håber I nød det. Så, ha' en god dag.